Det fedeste ved Hopstrup Efterskole er, det er helt klart, at der er højt til loftet. Altså, vi har alle sammen den samme interesse, så der er nærmest altid noget at snakke om. Vi er bare en flok energiske unge mennesker. Vi kan altid finde på et eller andet at lave. Jeg har i hvert fald været disciplin, siden jeg er kommet. Men der er også plads til sjov. Vi gennemfører ting. Der er ikke ting, der bliver lavet halvhjertet eller halvhjernet her. Det synes jeg er det fedeste.